kom du til Danmark? Jeg kom til Danmark fra Beirut i 1985. Rejste med bil til Syrien, hvor min far kom til Syrien. Og så overnat en nat derovre i Syrien en dag i flygtningelejr. Det hedder Al Yarmouk-lejr. Og så bagefter tager flyvemaskinen til Grækenland. Og så mellemlandet. Og så tager til Østtyskland dengang. For Østtyskland tager tog til Danmark. Okay. Det tager mig 3 dage. 3 dage at komme til Danmark? Ja. Hvordan tog et asylcenter imod jer? Først det blev taget af politi. Så blev fængselsisoleret i en uge. Eller, fordi jeg har haft nogle papirer med, hvordan man laver asyl her i Danmark. Så det tror jeg på, at jeg har været her før. Det tror jeg på. Jeg siger, det har jeg ikke. Og så derfor så jeg skulle afhøre. Hvordan kom I ind på asylcentret? Vi kommer ind på asylcentret, der hedder, det ligger på Dragø, det er kun Lund. Det står også i den bog. Ja. Og så var vi et par dage derude. Så bagefter vi blev delet til den der skib. Det lå i København. Det hedder skib Narona. Så vi bor på et skib. Så det kommer interview med politi flere gange og høre om det samme spørgsmål, de stiller hver gang. Om vi ændrer med på vores interview til politiet. Hvordan var det at være på centret? Var det sådan trygt, eller følte man sig utryg? Både ja og nej. Men der var nogle gode mennesker. Ja. De arbejder i Dansk Flygtning eller Dansk Røde Kors. Det er der, hvor vi bor, før vi kom til flygtningehjælp. Fik du noget ud af at være på et asylcenter? Venskab. Ja. Men nogle folk har jeg ikke mødt. Hvad gik du i skole, eller hvad gjorde de med uddannelser på centret? Men det var ikke noget. Det er ikke noget, det her. Fordi først du bor i en periode i Dansk Røde Kors, indtil man får asyl. Men bagefter, når man har fået asyl, så man bliver taget til Dansk Flygtningehjælp. Og når man har fået asyl, kommer ind til Dansk Flygtningehjælp, så er man begyndt for at gå til skole, sprogskole. Men jeg blev smidt ud af sprogskole. Jeg synes, det er det bedste måde, at jeg lærte det dansk at tale, og sådan noget, det var at kontakt med folk. Fordi det er det, man normalt. Ellers så, det er fra skolen. Sprogskole, synes det var ikke det rigtige måde, man lærte. Måske man får det grundundervisning, men det var ikke der. Ja. Så jeg lærer rigsdansk, hvis man siger på den måde. Altså, så det der Dansk Flygtningehjælp eller asylhjælp, det er en videre sådan, så man gik i den rigtige retning? Ikke rigtigt. Jeg kommer her i Helsingør, det var dengang. Det er jo den gamle skibværft. Ja. Men det var ikke så meget hjælp der. Så er der ikke så meget pres med, at folk det skal gå deres sprog eller sådan noget. Kommer man kommer ikke. Så er det næsten det lige meget. Så man var meget selvlært? Ja, det jeg synes, det var bedst at selvlære kontakt med folk. Så fordi i skolen, jeg synes, det var lidt mærkeligt. Det man laver rigsdansk, og det er ikke det normalt, man bruger.